Hej, velkommen til min kanal. Velkommen til min YouTube-kanal. Og ja, eller velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det er broderi-tid, og det er noget, som jeg er begyndt at bruge mere og mere tid på, og jeg synes, jeg har udviklet mig faktisk ret meget på det område. Jeg startede, jeg tror det var for et års tid siden, eller sådan noget, hvor jeg... det var egentlig fordi mit fjerde barnebarn kom til verden, og vi skulle til noget navngivning. Og der ville jeg lave sådan en krans til hende, hvor der stod navn og dato, fødsel og alle de der ting. Så det var egentlig det, der ligesom satte det hele i gang. Og for at øve mig, så havde jeg lavet sådan noget, nogle små til- og fra-kort også, som, hvor jeg lige havde... broderet, jeg tror der var en lille ule på en af dem, og et juletræ, tror jeg det var. Og så har jeg klippet det ud og limet det på sådan små stykke karton. Så det var ligesom det, jeg øvede mig på. Og så er det jo egentlig bare sådan gået slag i slag siden dengang. Altså jeg blev interesseret i at lave nogle af de der sampler der, men det kommer vel lidt til. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Så. Men lad os prøve at se på, hvad jeg har fået færdig her i februar. Det første, jeg fik færdig, det var det her bogmærke. Det venter rigtigt. Sådan der. Og det er ikke så helt vildt pænt skrevet, men man kan da se, det står for hun, tror jeg. Det er en gave, som skal gives af den her uge. Så jeg håber, hun kan lide det. Hun er vild med bøger, og hun er vild med London. Så. Og ja, bagsiden er sådan filt. Og så er der sådan en mellemlag af noget, der ligesom gør det lidt stift, og det er egentlig blevet en rigtig god sådan stivhed, der kom i det. Så det var sjovt at lave det her. Rigtig sjovt. Og det er igen, altså der er detaljer og små ting og sådan noget, så det er noget, jeg synes, der er sjovt i hvert fald. Det vil sige, at jeg beklager mine negle, som de ser ud. Jeg har simpelthen haft nogle kunstige negle på, som har ødelagt min negle. Så jeg er simpelthen nødt til at lade være med at have nogen på i lang tid, tror jeg. Og så også være lidt mere... Ja, pas lige mere på, hvad jeg putter på min negle. Sådan kan det nogle gange gå. Men det her, det er købt på Etsy. Ved en shop, der hedder Author Embroidery Design. Og jeg gav $4.40 for det. Den næste, jeg har fået færdig, det er faktisk lige et, jeg er blevet færdig med her i aftes. Og så lige har det strøget her i dag, så det så lidt pænt ud. Det er den her. Det er også en gave. Nå, lyser det ikke lige så godt. Oprindeligt står der mom på, men nu er det til min søn, som skal have det i fødselsdagsgave. Og det er fordi, han bliver 30, og han har ønsket sig penge til en tatovering. Og så tænkte jeg, jamen, det skal han da have, men han skal da have en tatovering som inspiration. Så det er mit forslag til hans nye tatovering. Jeg synes bare, det er bare sådan en lille sjov ting, fordi det er ikke noget, der har været specielt fedt at sy egentlig. Og jeg tror også nok, jeg har sjusket lidt. Det må jeg nok kende. Jeg vil ikke sige, at det går stærkt. Jeg ved ikke, om jeg kan se i min logbog, hvornår jeg startede, fordi jeg faktisk glemt at sætte den ind, men jeg kan i hvert fald... Jeg ved, det var den dag, jeg sluttede mit bogmærke, der startede. Og så, det vil sige, at den 12. februar, jeg startede på det her. Jeg skal godt, den ligger ud i min notesbog. 12. februar, hvad har vi? Og det var den 18. i går, så det vil sige, at jeg har gjort det her på 6 dage. Det synes jeg, der er meget godt. Det er ikke så stort, jo. Det er lavet på 14 count af Ida. Og det, jeg syr kun i hånden. Jeg bruger ikke hoop. Jeg har tanker om, at jeg godt kunne tænke mig at købe sådan et stativ, og så sætte en hoop på, fordi så har jeg begge hænder fri. Det der med at sætte med det i hånden. Altså jeg er begyndt at, det seneste års tid at få noget hænder gigt i mine fingre. Og man kan også begynde at se, at jeg har de der sådan gigt... Jeg kan ikke sådan strække den sådan fuldstændig ud. Og det er noget, der er i min familie, hvor min mor og min mormor havde det. Så
rigtig træls, og så det er jo sådan noget med, at jeg skal passe på mine fingre, og jeg kan nok ikke sætte og brodere i timevis. Og så er det selvfølgelig også vigtigt, at jeg får det gjort, så at jeg kan sætte så behageligt som muligt. Så derfor så tænkte jeg, at det måske var løsningen at få sådan et stativ, der ligesom er spændt fast på bordet, så jeg kan sætte med begge hænder. Og sådan aflaste fingrene lidt, fordi lige nu, der gør jeg mig den der, og det kan jeg mærke, at det kan nogle gange godt gøre lidt nuller. Så. Denne her, den er købt på noget, der hedder Stab City Threadworks, ind på Etsy, den shop, der hedder sådan den. Stab City Threadworks. Og jeg tror, den hedder Mom Tattoo, og jeg gav $4 for den, på sådan en download PDF, ikke? Så det er den. Ja, det var de to, jeg har fået færdige i februar. Det er meget godt, synes jeg. Så har jeg været ude og købe noget nyt, fordi noget nyt skal der se. Når der lukkes en dør, så skal der da i hvert fald købes eller åbnes 10 nye døre eller sådan noget. Ja, sådan er det jo ikke. Den første, jeg købte, det er den her. Og den bliver... Det er sådan et mini... hedder Mini Lama, og det bliver mit første forsøg på 18 count. Jeg har forsøgt en gang, og der brugte jeg 2 tråde, og jeg synes, det var alt for klumpet. Så jeg har det her stykke Aida i 18 count, og der har jeg tænkt mig at bruge 1 tråd. Det bliver lidt lettere udtryk, tror jeg. Og det er der nogen, der kan lide, og nogen, der ikke kan lide. Jeg ved ikke, hvad jeg kan lide. Jeg ved bare, at det andet var for klumpet for mine fingre og syg, simpelthen. Så... Så jeg prøver den her lille mini lama. Jeg synes, den er helt vildt nuttet. Den er ikke meget stor. Så der er 28 sting den vej over, og nedad er der 37 sting. Så den bliver, hvis vi snakker 14 count, så er det 2 gange 2,64 inches. Så bliver den jo så lidt mindre end den. Og står faktisk hernede 18 count. Og hvis vi siger centimeter, så bliver det 3,95 cm den ene vej, og 5,22 den anden vej. Så det var faktisk min plan, fordi vi skulle ud og rejse nu her, at jeg vil tage den med. Så kan jeg sidde og hygge mig lidt andet. Men den gav jeg $5 for på en shop på Etsy, som hedder The Stitch Patterns. $5. Så jeg købte 3 i alt inde på den der Stitch Patterns. Næste, det var den her. Og den er simpelthen så bedårende. Min plan er egentlig at bevæge mig hen i 18 count og muligvis 20 års. Men nu prøver jeg lige med 18 først, fordi jeg er blevet meget vild med den der idé om én tråd i stedet for 2 tråd. Dels så sparer det jo tråd, og dels så kan det være, at det ikke er helt så hårdt for mine fingre. Så det var egentlig tanken bag det. Og derfor så vil jeg starte med den der lama, fordi som I kunne se der, så er den jo sådan ret... Det er jo ikke fordi, det er helt vildt meget konfetti eller noget som helst. Det er jo, der er sådan felter med den samme farve og sådan noget, så jeg tænkte, det kunne være nemt at starte ud med. Denne her, den der er jeg fuldstændig vild med, og jeg har virkelig meget lyst til simpelthen at starte med den. Men der er lidt mere, der er lidt mere arbejde i det. Man kan se, der er... der er flere farver, og der er også sådan... Altså mere detaljer og sådan noget, så jeg tænkte, det kan være mit næste projekt. Men det kan også være at starte op samtidig med den, men jeg vil gerne have den fra 18 count også. Ja, og jeg tror faktisk, de alle sammen med de der små nogen. Den her, den hedder bare Owl derinde. $5. Så. Denne her, det er så over en lidt anden boldgade, det er egentlig, fordi jeg kan godt lide de der broderier med sådan landmarks, sådan byer eller... monument eller sådan noget for byer, så nu var vi i Berlin her sidste år, så jeg besluttede mig for at købe det her. Det er sådan en mini. Så Little Berlin hedder den. Igen, Stitch Patterns shop på Etsy, og jeg gav igen $5 for den, og det er jo også de der 3-4 cm gange noget. Så ja, det er, jeg er ret vild med de her små mini nogle her. Jeg synes, de er super cute. Nå, så bevæger vi os over i noget lidt mere seriøst. Jeg følger en på YouTube, som hedder Stitchman Darcy. Jeg synes, han er vildt underholdende.
Og så laver han lidt noget anderledes broderi end andre. Og han har også en shop på Etsy. Og i den sidste video her, der løfter han sløret for det sidste broderi, han har designet. Og det faldt jeg bare fuldstændig pladask for. Det er et, som er, som jeg forstod det på ham, så er det inspireret af Beatles' Strawberry Fields. Mønstret hedder også Let Me Take You Down. Og så er der citat fra sangen, og det er faktisk det, som jeg faldt rigtig meget for. Her er i hvert fald billedet. Og der står her, living is easy with eyes closed. Og det er bare sådan meget mig egentlig, fordi jeg lukker meget øjnene for det, jeg synes det er ubehageligt. Altså jeg kan ikke lide at se nyheder for eksempel, fordi jeg synes simpelthen, der er så meget ubehageligt i det. Og jeg vil ikke se på død og ødelæggelse. Og jeg nøjes med at forholde mig til ting, jeg kan lide og sådan noget, fordi så bliver livet altså bare lidt rarere på en eller anden måde. Ikke dermed sagt, at jeg ikke at jeg er naiv eller sådan, men jeg tror, jeg vælger, hvad jeg har lyst til at putte ind i mit liv. Og det er ikke ret meget omkring nyheder i nyhederne og sådan noget, som og jeg overhovedet ved noget som helst om, hvad der sker. Jeg hører altid fra andre, når ja, nu er den og den døde. Altså, nu har jeg så lige hørt med Leo der fra Susie og Leo. Desværre er gået bort, og Britt Bendixen også, og sådan noget. Det hører jeg fra andre, det er ikke noget, jeg ser i nyhederne, og det gør mig ked af det, når sådan noget, det sker jo, altså, det gør det jo. Jeg tager det meget ind, sådan, når der sker noget, der ikke er så godt. Så derfor, så det her, det var sådan meget mig, og så har jeg altid været vild med John Lennon, faktisk. Og jeg synes det her, og jeg tror også, det er lidt bevidst, det skal ligne øjne, men samtidig så ligner det jo også John Lennons, briller. Så jeg synes simpelthen, at det er sådan et fedt kunstværk, det her virkelig mønster. Og så er der så små jobber her, Strawberry Fields, ikke? Så, og jeg synes, det er, jeg glæder mig helt vildt til det, det må jeg sige, det gør jeg. Og han hedder Stitchman Darcy på YouTube. Kaffemaskine. Han hedder Stitchman Darcy på YouTube, og det hedder han også inde på Etsy. Og han har også en Instagram-konto. Men I skal prøve at tjekke ham ud på YouTube, fordi han er faktisk ret underholdende. Jeg kan lige, om han laver også, tror jeg, noget musik. Altså, jeg ved ikke. Men jeg har ikke fulgt ham så lang tid, men det her mønster, det faldt jeg bare fuldstændig bladask for. Det bliver... altså, det er 144 bred og 164 høj stitches. Så, og jeg kommer til at lave det på 18 count. Nu skal jeg lige øve mig lidt på det andet, fordi, og jeg skal også ud og finde ud af, hvor jeg kan købe noget pænt stof, som jeg kan finde ud af at sy i, fordi det er linen og sådan noget, det er sådan, jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af at sy i det, altså, om jeg kan se de der huller overhovedet. Så nu må vi se, jeg skal lige prøve at udforske det lidt. Det her, det gav jeg $8.99 for. Og jeg synes, det er fedt at støtte sådan en lille butik, en lille designer som ham. Han laver nogle fine mønstre, synes jeg, så ja, det kan man jo altid gå ind og kigge på i hvert fald. Så den sidste, jeg vil vise her, det er også et, som jeg har fuldstændig blevet dansk faldt for. Altså, sådan er det meget med det, og nogle gange så tænker jeg jo ikke altid om, inden jeg køber det. Det er bare sådan, ej, det er fedt det der, det køber jeg. Ej, det var sådan. Og igen, de her, det er nogle, jeg vil prøve at lave på 18 count. Og jeg har tænkt mig at starte dem op, lige så snart jeg får testet, at jeg kan 18 count. Så har jeg tænkt mig at starte dem op, fordi jeg kan bare godt lide at se det her floss tube her, og have nogle forskellige at arbejde på, og have nogle forskellige at vise frem. Jeg synes, det er fedt, og jeg kan godt lide at have den der rotation. Så det har jeg tænkt mig at fortsætte med. Det er den her, det er fra Little Doves Design inde på Etsy også, og det er jo deres eget design, så den her. Og den hedder Little Doves Year. Og hver måned har så et felt. Så januar, februar, marts, april, maj. Og så kan man jo så vælge at lave et hver måned.
Eller hvad man nu synes. Altså, man kan jo også bare gøre det, som man... nu skal jeg vente rigtig sådan der. Som man har lyst til. Altså, nu er jeg allerede bagefter, så jeg tror, jeg gemmer januar og februar til næste år. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg kaster mig over marts. Så, og det bliver også på en count, som jeg sagde, og der er en hel masse tråd, jeg skal ud af fat på. Hvis du tager det fulde billede, så er det 199 gange 246 stitches. Og jeg ved ikke, hvor stort det er overhovedet, men det skal jeg finde ud af. Så jeg kan få købt noget stof. Jeg gav $6.50 for det. Så det er svært, når jeg ser det modsatte, hvordan jeg skal vende det. Men det er det her, og jeg ved ikke, hvad I synes om det. Jeg synes, det er helt vildt hyggeligt. Jeg kan godt tænke mig, at holde op med at være så magt. Jeg kan virkelig godt lide det. Og så det her med, det er sådan her små felter, altså det gør det meget overskueligt. Og jeg synes, det er nogle vildt fine farver, der er brugt til det. Så det glæder jeg mig faktisk rigtig meget til. Little Dove Design på Etsy, og ja, der er også både Instagram og Facebook. Så ja, men det var sådan set det. Det var det, jeg havde at byde på i dag. Jeg har også købt nogle andre nogen, fordi som sagt, når der er en dør eller to, der lukkes, så bliver der åbnet 10 plus andre. Men det er ikke dem alle, som jeg vil gå i gang med lige nu her. Dem her, det er dem, som jeg har planer om at gå i gang med. Så er der nogle i min rotation, som jeg har tænkt mig at tage ud. Jeg har erkendt, at jeg kommer ikke til at lave det der lille rådyr. Det er noget, som jeg vildt gerne vil lave, fordi jeg synes, det kunne være så sødt. Men jeg finder et andet rådyr, som jeg vil sy på en pude. Det er bare nødt til at være et andet design, fordi jeg kan simpelthen ikke det der med sådan en stor brun plamage. Det for at være ærlig, jeg gider det simpelthen ikke. Det er slet ikke noget, jeg har hjertet med i. Så den bliver i hvert fald pillet ud. Og som jeg havde planer om, den der Beloved, den store Beloved. Enten så skal den laves om, eller også så skal vi vælge noget andet til hende. Fordi kan jeg godt mærke, det er for stor en mundfuld for mig også. Så jeg kunne godt tænke mig at lave en sådan sampler til hende. Hvis vi kunne finde en, som bare noget med bøger eller sådan noget. Hvis I kender noget, kender I det sampler der? Så hvis I sådan lige kom i tanke om, eller opdager, at der er en, hvor det handler om bøger, om at læse, må endelig skrive det i et link, fordi at det tror jeg, hun kunne blive rigtig, rigtig glad for. Det er hendes store passion, min datter der, det er at læse. Hendes store passion. Så hvis I kender noget, en sampler med det, hvad hedder det på dansk, sampler? Jeg kan simpelthen ikke finde et ord for det lige nu, men det er ligesom... det er vel egentlig lidt ligesom den her Little Dove's Yard, ikke det? Så, altså det er det, jeg ligesom tænker, og det er små motiver i et, og måske lidt tekst og sådan, ja. Så hvis I kan finde en med bøger, ved lige, hvor der er et link til sådan en, meget gerne skriv det i kommentaren, det er så stor pris på. Så ja, men det var mine nye mønstre. Og det var min færdige... Whoops. Færdige projekt. Den ville simpelthen ikke. Sådan. Og det var mine færdige projekter. Det er simpelthen skønt at få noget færdigt. Det er det. Og jeg kan også lide, at de mønster, jeg har købt nu her, at det er sådan lidt en blanding af helt spildt små og lidt større og sådan noget. Det er noget, som... Det er dejligt at ligesom kunne få lidt færdigt og også have noget, som bliver ved i længere tid. Det synes jeg egentlig er meget lækkert. Så... Men ja, jeg har faktisk brugt den her til den her mor-tatovering, og det har bare været, jeg er simpelthen så glad for den. Altså, nej, hvor er det nemt at have med at gøre. Det er simpelthen bare lige, man piller bare lige en tråd af her, og så tager du en tråd ud, og så kan du bare lige hæfte den, sætte den i igen. Fed opfindelse. Den er jeg glad for. Jeg ved, mange af de altså, ja, man har jo været sin måde at gøre tingene på, og sådan er det med alle mulige håndarbejde. Så, men nu vil jeg i hvert fald sige tusind tak, fordi du valgte at komme ind til mig i dag, og jeg håber, du har kunne lide videoen. Og ja, så må du bare have det rigtig godt, til vi ses igen, forhåbentlig snart. Hej hej!